Hvem er det, der ude og køre på ski her? Mig, Theo. Hvor gammel er du? 4. Du er 4 år gammel. Og du er bare sej til at stå på ski. Ja, altså. Og du er overhovedet ikke bange for at stå på ski? Er det bare for sjovt? Se, du kan lave en masse gode sving. Kan du lave nogle gode sving? Så bremser man bare, hvis det går for stærkt, ikke også? Den der er ikke spor vild. Du kørte der også her før. Du har kørt der mange gange jo. Ja, du bare kører lige ud. This puzzle's falling into place once more around the sun. Remember when you were a kid, those days were all so long. But if we bremse, stille og roligt. Bremse, bremse, bremse. Godt. Og så tror jeg lige, du skal bare køre på. Husk at bremse, bremse, bremse. 3 billion backs against the wall, a prayer for everyone. We saw the changing of the sea. Husk at lave store bremse her, ikke også? Remember when you could rely, those days are all but gone. Det skal du da. And if we don't do this, somebody else will. If we don't do this, somebody else will. Somebody else will. Backs against the wall, at least our feet were dry. Ja, det er klart. Man skal kun bremse, når det går for hurtigt. Og så skal du huske at dreje her, ikke også? Kommer der et skarpt sving. Du kan dreje hårdt. Ja. Jeg vil gerne køre imellem dine ben nu. Okay. Fordi nu er det jo en stor bakke. Ja, nu er det en stor bakke. Er det fordi, du ikke kan lide store bakker? Ja, det er fordi, jeg ikke kan lide alt for store bakker. Og det er kun alt for store, men må det gerne gå stærkt? Ja. Må det også gå for langsomt? Nej. Nå. Det er kun noget for babyer. Jeg er ikke en baby. Nej, det er du da ikke. Står du på babyski? Nej.